så faktisk et tidspunkt, det skal der ikke være nogen hemmelighed, jeg sådan har glædet mig lidt til, jo. Og det er til at kunne sige hej til den skønne Ibi Støvring. Hej med dig, Ibi. Hej. Hey. Og tak. Hjælper det, at man står sådan og blinker løs? Og... Det ved jeg ikke. Det ser lidt ud som, du er tics, når du gør det. Ej, hold op. Eller spørger det ind i det nu. Ja, det er lige det. Og det er jo det skal handle om, fordi fra i aften... Der går løs med en ny sæson, og ånderne vender tilbage. Og rigtig mange vil selvfølgelig kende dig for det program på 3 Puls. Det er vigtigt, at vi lige siger det rigtigt. Lige præcis. Yes, da. Og der tænker jeg, når jeg sådan skal ud i sådan en lille snak omkring det her program, så skal jeg ligesom have nogle ledetråde. Derfor så har jeg tænkt, at vi lige får sådan en lille ja-nej-lejr, ikke? Ja. Altså sådan en, hvor man bare svarer hurtigt. Ja eller nej. Okay. Og der er ikke noget med at stå og tænke eller køre det i langt drag, vel? Nej, det er meget psykologisk, det her, kan jeg mærke nu. Okay, tror du på spøgelser? Ja, nej. Har du set det? Nej. Har du selv oplevet uforklarlige ting? Ja. Har du været bange under nogle af optagelserne? Hver gang. Er du til gyserfilm? Nej. Du har været vært på Paradise i 3 sæsoner. Vil du også være frisk på sådan en 3. sæson, at ånderne vender tilbage? Ja. Er du gladere for at være vært på ånderne end Paradise? Ja. Skal vi være kærester? Ja. Ja! Sådan, mand! Ej, nu har jeg allerede fundet ud af det her interview kommer. Det er fantastisk, jo. Lige om lidt, der går op. Ej, det er altså fantastisk. Blown away. Vi vender tilbage om lidt. Du kan se, jeg altid står lige her, til mit hjerte siger stop. Rasmus Ebak, i mine øjne, siger jeg her, hvor jeg står i studiet, sammen med en ny kæreste. I Støvring. Ja, kæft, det ligger godt i munden, tænker jeg bare. Hvad hedder du til efternavn? Jeg hedder Petersen. Ibi Petersen? Ja. Jamen, det, altså, den holder. Den holder. Ved du, hvorfor den holder? Det er, fordi der er ingen, der kan finde ud af at sige mit efternavn rigtigt. Det er enten Støvring eller Bøvling eller... Altså, det, mange tror, det med R. Det er jo egentlig Støvring. Men det er jo ligegyldigt. Vi finder ud af det senere, så hedder du Petersen, og så er der styr på den, ikke? Ibi, det skal ikke være nogen hemmelighed. Mens den her sang spiller, der bliver jeg faktisk sådan lidt småforskrækket, fordi der står vi og snakker om noget helt andet, end det her, jeg sådan lige har på tapetet, som man siger. Og det er sådan en... du har faktisk været død, jo. Og jeg må sige, den er stærk, jo. Jeg synes, du selv lige skal prøve at forklare det, fordi du har været væk. Ja, jamen, det var i 97, da jeg var 22, og boede i Los Angeles, hvor jeg fik en blodstyrtning, og mistede 2,5 liter blod, sådan ret hurtigt. Og så blev der selvfølgelig ringet efter en ambulance. Men da de kommer op, der er jeg faktisk død. Og de får mig så lagt op på en båre. Det, der sker, det er, at i det øjeblik, hvor jeg kan man sige, besvimer, der burde alting gå i sort. Fordi det gør det, når man besvimer, også hvis man skal operere sig, får en indsprøjtning, og man skal være væk. Så kan man ikke opleve noget, eller huske noget, eller drømme noget. Det gør man ikke. Og det er et faktum, at man ikke det er et faktum, kan. Simpelthen. Ja. Og da jeg forsvinder ligesom fra den her verden, der slår jeg simpelthen øjnene op i en helt anden verden. Og jeg ligger i et rør, ligger ned, og har det her rør, det er så smalt, at jeg kan mærke det på begge sider af min skulder. Og det er helt tæt på mig også, ligesom når jeg taler ind i den her mikrofon, det er sådan meget mættet. Og jeg er i vild panik, og udmærket godt klar over, at det her det er ikke skide godt. Det, der så sker, det er, at jeg... kigger ned mod mine fødder, og der kan jeg se lys. Og så kigger jeg sådan skråt over mit hoved, og kan se, der er mørke, og jeg tænker, jeg skal bare ikke ned i det lys der. Jeg er kun 22, og jeg nåede ikke noget, og jeg nåede ikke at sige tak og undskyld, og jeg elsker dig, og få et barn, og alle de her store ting, man skal opleve. Så jeg begynder sådan at skubbe med mine fødder for at komme op i mørket, for jeg tænker, det er deroppe livet er. Og det går ikke, fordi jeg sidder fast i det rør der. Det virker som sådan en sluse næsten. Og så råber jeg Gud, og jeg er ikke engang specielt troende. Men det gjorde jeg, at råbe Gud så højt, som jeg kunne. Og der skete ikke noget. Så råbte jeg mor. Skete heller ikke noget. Og så lå jeg lidt og tænkte, shit mand, det er simpelthen løgn her. Og jeg var meget ensom. Altså, det var den ensomste følelse, jeg nogensinde har oplevet. Altså, den der med, at det bare slut. Det var bare ærgerligt. Og er stadigvæk bevidst om det, så råbte jeg af lungers fulde kraft, der råbte jeg skal ikke dø i dag. Altså alt, hvad jeg overhovedet kunne. Og så røg jeg tilbage. Og der vågner jeg op på en båre, og der ser jeg lænet på båren gør sådan ligesom 2 vinger op på siden. Men det er så bare noget, jeg ser, for det sker jo ikke rigtigt. Og der står der sådan 2 paramedics over mig med strøm, og råber, she's back, she's back. Men de nåede ikke at lægge det på mig. Så altså, det er en kort historie,
den er egentlig længere, altså der er mange flere følelser i det, men jeg var væk i næsten 2 minutter. Og når at tænke på alle mulige ting, du ikke har tænke på alt, ja, ja, når at tænke på alt det. Jeg kan så godt mærke, fordi man står og bliver berørt, fordi det er en meget speciel situation. Det er en meget, meget speciel situation, og det er især specielt den dag i dag, hvor jeg er 36 og lever i bedste velgående, fordi at ja, man bliver meget taknemmelig på en eller anden måde over at opleve sådan noget. Jeg er meget, meget glad for livet, og jeg går ikke så meget op i petitesser, som jeg måske gjorde før. Brokker mig ikke så meget. Meget, meget glad for, at jeg fik lov til at komme tilbage. Det er Robbie Williams, det er Supreme. Jeg ved godt, og det er jo fordi, man kører lidt i det samme nogle gange. Fordi man i eufori bliver ved med at sige, yes da, jeg scorede hende her, Ibi. Men det er altså, helt ærligt, Ibi Petersen, det lyder da også bedre end Ibi Williams. Ja, det vil jeg også sige. Så har man slået Robbie af pinden, ikke? Han er også lidt tyk, er han ikke? Ja, det er det, han er. Jeg kunne godt tænke mig at sætte lidt fokus på den her aftens udsendelse, fordi det bliver jo ligesom et clue på, hvad vi kan vente os i den her sæson. Ja. Mm. Der er noget med, at de har fået kamera, ved jeg blandt andet. Ja, de har alle sammen fået lov til at få et, sådan et lille digitalt kamera hjem i stuerne, og som de så kan sætte op og så ligesom forsøge at fange et eller andet. Og i flere af tilfældene, der er der rent faktisk fanget noget. Men det er jo det, at jeg sådan i min optik begynder at tænke sådan skeptisk. Er det sådan noget, man så redigerer? Hvordan? Ja, nej, det vil jeg for det første til alle, der lytter med nu. Der er ingen snyd i ånderne vender tilbage. Det er deres historier, som vi så laver rekonstruktioner af. Ja. Og så kommer der et medie på, som ikke aner, hvad der foregår. Hun aner engang, hvor vi skal hen. Hun kender ikke noget til dem eller sagen. Og så går vi ud og researcher, hvad klavoyanten har sagt. Og det er også derfor, jeg skal forholde mig sådan mere eller mindre neutral. Jeg ved godt, at jeg nogle gange sidder og græder eller flipper helt ud, men det er fordi, jeg bliver så forskrækket. Men der er ikke noget snyd i åndervinderne tilbage. Jeg ved godt, at jeg er uddannet skuespiller og sådan noget, men jeg kan ikke lave skuespil på den måde der. Det er rigtigt, når jeg bliver bange, og det er rigtigt, når musikken starter af sig selv og sådan nogle ting. Det snyder vi ikke med overhovedet. Der er ingen fiskesnøre i ånden, vender tilbage. Men det er fordi, der alligevel er sådan lidt tvivl på dig omkring spøgelser, og der er ikke er spøgelser. Det er fordi, at jeg er fra Jylland. jeg vil ikke lægge mig og sige bestemt, der er ånder. Det er jo derfor, at det her med ånder er så interessant. Det er jo fordi, der er ikke nogen, der kan bevise, om det er rigtigt eller ikke er rigtigt. Det er jo derfor, vi alle sammen er en lille smule draget og føler os også provokeret af det. Og når det så er sagt, så vil jeg også sige, at det er jo altså et underholdningsprogram. Nu skal man, altså, det er jo TV3, det er ikke, det er dokumentar, så vi laver det jo også mere uhyggeligt ved at lægge musik på og klipper det uhyggeligt, men der er ikke noget snyd. Altså med andre ord, man må godt lave en Jeppe Nybro uden at blive anklaget bagefter. Ej, altså, vi laver et underholdningsprogram, og vi sørger bare for, at folk de er underholdt hele vejen igennem, ikke? Altså, og så er det med ånder. I vil sådan en lille cliffhanger på i aften. Jamen, der er simpelthen så mange cliffhanger det her i det afsnit, der bliver vist i aften. Jeg vil sige, at det er noget nær det mest skræmmende, jeg nogensinde har været ude for. Ikke at der sådan sker ting, hvor man hopper op i luften. Altså, det er ikke sådan, at der lige pludselig er et maleri, der falder ned fra væggen. Men selve, man skal se hele afsnittet, fordi til sidst, der sker der noget, som selv jeg ikke fatter noget som helst af. Og derfor er det et meget, meget spændende program, og jeg har skrevet på min Facebook i dag, at hvis man ikke tror på spøgelser, efter man har set det her, ja, så ved jeg næsten ikke. Og det er noget, vi kan blive meget klogere på i aften jo. Det er klokken 21, det er på 3 puls, jeg siger det lige igen, ja. Så folk ikke tænker plus, ikke? Ja, nemlig ikke plus. Ja, det er tricket der. Det er klokken 21, og der er Ibi altså tilbage. Jeg ved ikke, kan I nu have ret de der rulletekster til i aften? Med hensyn til, at jeg hedder Petersen. Ja, ja. Det tror jeg sgu ikke, men jeg gør det ind på Facebook. Ah, sådan. Ibi, det var en stor fornøjelse at have dig på besøg, og du glæder dig lige så meget som os andre til at se det. Det gør jeg i hvert fald. Jeg har faktisk ikke set det, så det glæder mig til.